og velkommen til Your Voice. I dag er jeg taget på et diskotek. Det er Club Foxy, som ligger her i København, ret tæt på, ja, det er jo ikke Vesterbro station, men mellem Vesterbro og så Hovedbanegården. Og jeg er sammen med Ali. Velkommen til. Hej, tak. Eller det er faktisk jer, der siger velkommen til mig, fordi det er jo jer, der har inviteret mig indenfor. Og så Nicke. Hej. Og Nicke og Ali, vi er jo altså her i dag, fordi at I har arrangeret en fest, som skal gå ned den 12. juli. Og der er mange fester rundt omkring, men den her er helt speciel. Jeg er blevet inviteret, og jeg kommer til festen, og jeg glæder mig rigtig meget. Hvad er det for en slags fest, I har lavet? Jamen, vi holder fest for Britney Spears' nye album, Blackout. Ja, hvor vi glæder os rigtig meget. Ja, og hvor vi også sådan fejrer sådan the return of Britney, så hun er ved at få styr på sit liv igen. Så det vil vi gerne fejre med at give en fest til hendes ære. Jeg skal helt klart høre drengene, hvorfor de egentlig skal holde den her fest, hvor længe de har været fans af Britney. Og så har jeg også taget en lille quiz med, så vi kan finde ud af, om de i virkeligheden er rigtig fan. Det gør vi altså lige om et øjeblik. Men her der får du altså Mille fra Odense. Hun har ønsket Shake Ward med No You Hang Up. Velkommen til Your Voice. Jeg er i dag sammen med Nicke og Ali, og det er fordi, at de har arrangeret en fest. Og den fest, den skal holdes lige her på Club Foxy, som ligger midt inde i København. Og det er en Britney-fest. Og det er fordi, at drengene er fans. Hvor længe har I været fans? Jamen, jeg har været Britney-fans siden 2000. Ja, siden hun kom med hendes anden album. Mm. Ja, så var det snart 8 år. Ja, og det har været virkelig fedt. Ja, og jeg har været fan af Britney siden 98-99, da hun udkom med sit første album, Baby One More Time, så jeg har fulgt hende lige fra starten af. Hvordan, altså, så har der jo været af det her drama, hvor det egentlig et eller andet sted ikke har gået hende så godt i et stykke tid. Hvordan har det været at føle, når man egentlig er så meget fan? Jamen, det har været så svært i starten at sige alle de der ting, hun har været igen, men jeg valgte at kigge kun på de positive ting, der kommer ud af det. Hendes musik blev lige pludselig meget personligt, og det kan vi fans rigtig godt lide, så det er jeg rigtig glad for. Så der er ikke nogen af jer, der har sådan en følelse af sådan, ej okay, nu tror jeg måske, jeg går til Christina Aguilera? Overhovedet ikke. Altså, jeg har haft medfølelse med hele vejen, for jeg kan godt forstå, at hun har haft det rigtig, rigtig svært. Altså. Ja, jeg er jo altså selv Britney-fan, så jeg sidder jo og spørger drengene om ting, jeg et eller andet sted måske godt ved, hvad de vil svare, fordi jeg har det på samme måde. Har I det også? Jeg har tit tænkt, at altså, man har gjort det siden man er 8, hun er blevet kastet lidt i nu, men jeg kan ikke gøre for det. Jo, det kan man også godt se. Ja, det er heldigvis. Hun har haft et hårdt liv, men vi har tænkt os at fejre hende, når jeg siger vi, så det altså, fordi jeg har fået lov til at komme med til drengens fest her på Club Foxy. Det taler vi også meget mere om, og så har jeg forberedt en lille quiz, men lige om et øjeblik skal I have en startvideo. Den 12. juli, der holder Nicke og Ali et kæmpestort blackout party til ære for Britney Spears' nye album og comeback lige her på Club Foxy i København. Og det er altså det, jeg snakker med drengene om i dag. Og for at finde ud af, om de virkelig er Britney fans, fordi det tyder på det. Men så har jeg lavet en lille quiz, og den tager vi altså lige om et øjeblik, når du har set en star-video. Lige om et øjeblik skal vi se endnu en video, og det er Triple X Couture, og det er AOC selvfølgelig, og det er Oscar fra Vesterbro, der har ønsket den. Men inden vi når så langt, så skal jeg lige quizze en lille bitte smule med drengene, som skal holde Blackout Party den 12. juli herinde på Club Foxy. Og I kan jo lige tjekke hjemmesiden, det skal vi lige sige, hvad den hedder. Den hedder www.originalb.org. Originalb.org, og det står nemlig også faktisk lige her på skærmen, så der kan man også lige tjekke listen. Men nu skal vi quizze, fordi at drengene må gerne snakke sammen, vi skal lige ud af, hvor store fans de er af Britney. Og trods at selv er store fans, så har jeg altså forberedt lidt. Første spørgsmål, vi lægger ud med lidt. Hvornår har Britney fødselsdag? Den 2. december. Ja, den 2. december 81. Ja, ja. Så vil det være min første spørgsmål. Hvor er hun fra? Kæmpe det Louisiana. Det er også rigtigt. Okay, så tager vi en, der lidt sværere. Britney var ikke særlig gammel, da den allerførste gang prøvede at komme med i Mickey Mouse Club og blev afvist. Hvor gammel var hun? Var hun ikke 8 første gang? At, det er jeg ikke sikker på. Jeg tror, hun var 8. Hun var 8? Ja. Vi tager lige et til, så fortsætter vi om et øjeblik. Men så var det jo så, at hun kom med i Mickey Mouse Club, og hvor gammel var hun der? 12? 11? 11? 11? 11? Ja, jeg har nogle flere spørgsmål, de bliver svære. Jeg bliver blevet, men her var det altså, at du ikke skulle se. Vi sidder altså her i Club Foxy, hvor drengene skal holde fest, og drengene, det mener jeg selvfølgelig Ali og Nicke, skal i den 12. juli, og det er en Britney-fest til ære for, at hun har fået sig et comeback. Og jeg er også helt vildt glad for, at I både holder festen og at Britney er kommet tilbage. Og jeg tester dem altså lige en smule. Vi havde nogle lette spørgsmål for et øjeblik siden, vi tager nogle lidt svære nu. Fordi at, hvad skal vi tage? Hvad arbejdede Britney som før, at hun blev en stor stjerne? Det var en slags butik, men hvilken? Er det ikke sådan en fisk? Halløj. Okay, nu skal jeg passe på, det kan være, hun har arbejdet i flere. Noget der med papir.
Gud, det ved jeg ikke. Nej, men det var jo et dumt spørgsmål, fordi jeg ved ikke alle hendes gamle jobs. Ja. Vi tager lige den, tæller af. Okay, hun er studeret i New York på en skole. Hvilken? Og det er okay at sige, hvad var det for en slags skole, hun studerede på? Dans. Det var nogen sådan noget performing arts, lige præcis. Det var også et ret svært spørgsmål. Ja. Altså normalt er det jo Stine Krumor, der tager sig af kvisten, ikke? Og det tror jeg bare, jeg skal være med udenom. Hendes debutalbum, hvilke årstal kom det fra? Det var 98, sikkert, for det ikke det? Ja, det var det. Men det var faktisk meget, meget, meget tæt på den 99. Ja, det var starten i januar. Ej, ved du hvad, jeg har altså besluttet mig for ikke med quiz. Jeg var dårlig til det. Og I ved, jeg har nogle ting med til jer. Og I skal have to syger. Jeg tænkte jo, jeg ville jo ikke give jer nogle Britney CD'er, for det er jo åndssvagt, for I har dem jo. Du har vi haft flere af dem. Lige præcis. Så jeg har et par LOC CD'er og et par Shirley CD'er til jer. De er lige kommet frem, og det er lidt dansk, og så kan vi inspirere. Men drengene, vi ud over at skal holde den her fest, har vi nok lavet nogle lidt crazy Britney-agtige ting. Og jeg skal også høre lidt om, måske nogen har I lyret ind at se en optrædet koncert. Ja, alt sådan noget, det skal jeg altså snakke om lige om et øjeblik, lige her på Jordbærs.